Hej, i dette afsnit viser jeg, hvordan man opretter en YouTube-konto, så man har sin egen kanal på YouTube, hvor man kan uploade sine egne videoer. Vi går ind på youtube.com, og her går vi ind på opret konto, herud. Da YouTube er ejet af Google, så skal man have en Google-konto. Man kan lave sin egen mailadresse om til en Google-konto, men i de fleste tilfælde kan det bedre betale sig at oprette en Google Mail-konto, så en Gmail. Så det gør vi lige først. Google Gmail. Opret en ny konto. Udfylde en masse oplysninger. Og sådan. Opret. Så langt så godt. Og vi har fået det bekræftet på mail. Sådan. Tilbage til YouTube. Vi har allerede en Google-konto, så vi logger ind der. Vi er logget ind. Så vi opretter et navn til vores YouTube-kanal. Jamen dog. Okay. Sådan. Det var det.